Hej, hej. Hej. Det er i dag, det er den 21. juli 2014. Woohoo. Okay. Okay, lige hurtigt. Se her, nu skal I se noget vildt. Den er der, solen. Vi synes, det er tidligt. Tænker du over, når du får de her tics, at åh nej, nu har jeg, nu får jeg tic, eller... Sekunder. Så er jeg tilbage. Meget, meget
udbredt måde at dyrke jorden på. Man gør det faktisk flere steder i verden den dag i dag. Man har brugt den faktisk helt op til vikingetiden i Danmark. Først på det tidspunkt kommer den egentlige plov, som kan vende jorden, altså muldfjeldsploven. Tiltogen var særligt, tog det ikke helt lidt. Nej, vi er ude at køre. Jeg er nu på vej igennem Anhæret til Thy. Nå, og? Dermed bevæger vi os også i tid fra ældre jernalder hen over Kristi fødsel og op i vores tidsregning. Det vi skal se på her, det ligger i perioden omkring 600 til ca. 900. Det er også i den periode, hvor vi i Danmark begynder at se de allerførste byer. Ribe begynder som handelsplads lige efter 700, og vi ved fra spanske kilder, at Hedeby blev grundlagt i 804, altså lige i begyndelsen af 800-årene. Her i Nordjylland havde vi ingen byer overhovedet, vi havde landsbyer. Men vi har to meget, meget flotte gravpladser fra perioden, nemlig Lindholm Høje ved Sundby og ja. Højstrup ved Vestløs. Og det er der, vi er på vej hen nu. Den her gravplads, den har været brugt af en eller flere landsbyer, der har ligget her i omegnen. Og den er markant, fordi graven er omgivet af stensætninger. Blandt andet det, vi står ved her, som er en skibssætning. Og denne sten her, det er stævnstenen. Det er den, der har stået i stævnen af stenskibet. Men ellers går den her hele vejen ned, og det, der har været karakteristisk for gravpladsen her, det er, at det er brandgrave. Så siger brandgrave, hvad er det? Jamen, det er jo, at når den døde... Ingen programmer. Buh! Jeg har faktisk fået lov til at vise et lille klip fra den her koncert. Programserien her, De Ustyrlige, den slutter med den store koncert. Jeg ved faktisk, I ikke har set det her klip. Er I klar til at se, hvordan det ser ud? Et lille bitte klip af afslutningskoncert. Simpelthen så god energi, der er en kæmpe fyldt sal med en masse publikummer. Michelle og Kasper, hvad har det betydet for jer at slippe at være med i det her program?